Folkens, Ice Spice er kommet til Fortnite. Og hvis I ikke vidste det, så viste jeg det faktisk lidt i sidste video, tror jeg. Jeg tror, jeg viste, at Ice Spice var der. Jeg har i hvert fald købt skinnet. Det er ret nice, skal det lige siges. Og der er en lille bitte ting, man selvfølgelig skal huske, hvis man køber noget i item shoppen. Det vil jeg i hvert fald til kæmpe stor pris på, for hashtag reklame for mig selv. Jeg har en supporter creator code. I kan se den lige her. Man skal bare skrive Shady ind i item shoppen. Tryk search. Og bum, så er den altså indtastet, og det støtter kanalen en hel del, så det vil jeg så kæmpe stor pris på, hvis du gør at gøre. Jeg har altså også lige fået købt lidt andre ting, I kan prøve at tage. Jeg har købt Crystal skinnet. Det synes jeg er et af de fedeste skins i Fortnite, så det var jeg nødt til at købe, da jeg så, det var til salg her. Så har jeg også købt det her. Det synes jeg er et mega, mega cool skin. Jeg har ikke set det før. Jeg ved ikke, om det her skin det er nyt. Det tror jeg ikke, det er umiddelbart, men prøv at se den sidste udvikling engang. Nu skal vi lige prøve at tage sådan der. Og men der er skin, der er en udvikling mere. Det er, hvor den får maske på. Kan vi lige se den? Nej, det kan man ikke se. Okay, men prøv lige at se. Der er alle mulige forskellige versioner af den. Den er mega, mega cool. Jeg gad godt have det sidste i hvert fald. Det virker ret sejt. Men anyways, vi sidder som Ice Spice. Jeg har begge Ice Spice skins. Altså, vi snakker Rap Princess, og vi snakker normal Ice Spice. Og i dag, der kommer jeg til at spille med normal Ice Spice, tænker jeg. Det bliver ret spændende. Hvis I ikke ved, hvem Ice Spice er, by the way, så er hun en sanger. Hun laver nogle lidt anderledes sange. Okay, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Men i hvert fald, jeg har købt alting fra Ice Spice. Jeg har også købt alt hernede ved Slim Shady, altså Eminem. Jeg har købt ret mange ting i Ice Shop. Jeg har brugt mange V-Bucks. Lad mig bare sige det sådan. Anyways, vi skal ind i solo game. Jeg håber virkelig, vi kan få et win i den her video. Det håber jeg virkelig, fordi jeg har ikke ret mange wins i den her sæson. Jeg har nogle enkelte sammen med David og sammen med nogle andre. Sådan indimellem har jeg fået nogle wins, men det er godt nok ikke mange. Ikke i forhold til, at det her, det egentlig er en forholdsvis nem sæson i forhold til, det er en af de gamle. Altså, vi er tilbage i chapter 2. Det synes jeg, det er lidt vildt, at jeg kan flere wins op. Glæder I jer egentlig til det næste chapter? Fordi når vi når hen til december måned, jeg mener faktisk, det er den 6. december, eller er det den 8. Det er den 8. Måske det er den 8. december, så kommer Fortnite OG jo tilbage permanent. Umiddelbart. Det er det i hvert fald røbet noget om, at det skulle komme tilbage permanent, og det skulle komme for at blive. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg tror, det bliver game mode, så man kan spille OG Fortnite fast. Jeg glæder mig så meget. Lad os komme in game. Alright, vi er in game. Vi er in game, vi er in game. Jeg skal have et win nu. Hvor lander man, hvis man gerne vil have et win? Se, det er spørgsmålet. Jeg tror, at jeg lander i Pleasant Park, bare fordi, at der kommer et nyt sted egentlig. På det her, der er Spaghetti Grotto. Jeg har aldrig rigtig været derhenne. Og så er der selvfølgelig også det Isle. Åbenbart, der er kommet. Ice Isle. Okay, det vidste jeg slet ikke var der. Jeg har heller ikke været i The Yard før. Men okay, vi har været nede ved The Rig. Det tror jeg er det eneste sted, jeg faktisk har været. Jeg mangler seriøst tre steder at undersøge på mappet. Det er lidt crazy, at jeg ikke rigtig har undersøgt dem. Det burde jeg måske lige have gjort. Ej, prøv lige at se en fantastisk glider, jeg har på her. Jeg kom da lige i tanke om noget, jeg skal have gjort. Oh my god, oh my god, oh my god. Jeg skal skynde mig lidt ned. Jeg skal skynde mig lidt ned. Fordi jeg har license audio slået til. Jeg muter lige andre. Bum, sådan der. Ej, det er skidt. Nu fik jeg en mega dårlig landing på grund af det der. Okay, vi er nødt til at løbe dernede. Jeg skal have nogle mats, hvis jeg skal kunne overleve så. Lad mig få nogle mats her. Lækkert, lækkert, lækkert. Jeg skal bare have... Okay, det der må være rigeligt mats. Jeg tænker godt, jeg kan overleve på det. Hvis jeg kan få det her hus, så burde vi have nogle fine nok ting til at spille. Vi har en kiste heroppe, har vi ikke? Okay, den var ikke deroppe. Goddammit. Okay, vi skal ned under. Åh, det er det her hus, der er kælder på. Og der ligger, synes, intet loot. Hvad sker der? Hvorfor er jeg så uheldig? Oh my god. Ja, tak. Okay, okay, jeg troede, jeg ville dø der. Jeg troede, synes, jeg ville dø. Oh my god. Åh, det var heldigt. Det var synes, heldigt. Hvis jeg ikke havde fundet den shotgun der, så havde jeg jo været død. Altså, det er jo helt sikkert. Ej, hvor er det heldigt, det der. Super, jamen altså. Første kill. Så er den klaret. Og hvor er den næste kiste? Er der en under trap? Det er der ikke engang. Er der nogen udenfor? Nå, den var nedenunder. Okay, jeg kunne bare have åbnet den. Jeg vidste ikke, den var der. Okay, vi skal finde resten af de mennesker, der er herovre. Men hvad er der sket for jorden her? Oh my god. Og hvorfor bliver jeg skudt på nu? Det er da ikke super rart. Okay, gider du stoppe med at skyde? Ej, der kommer bare granater. Se, jeg prøver at bevæge mig væk. Løb! Ikke skyde, ikke skyde, ikke skyde. Okay, okay. Jeg klarer mig. Hvor er han henne? Altså, det er lidt svært at finde ham der, når han bare sidder derovre og camper et eller andet sted. Ej, han ramte os. Dang it. Okay. Og jeg har ikke mere shield. Nej, okay, det er skidt det her. Det er meget, meget skidt. Dang it, dang it, dang it. Please sig, der er shield henne. Jeg fik en grappler. Okay, okay, okay. Vent lidt. Det er ikke dumt jo. Jeg må lige komme herhen. Please shield. Legendary pump. Oh my god. Okay, okay, okay. Det er godt loot. Godt loot. Men jeg kunne virkelig godt bruge noget shield snart.
Det er jo ikke guns, jeg mangler noget af. Jeg mangler synes bare healing. Nu har jeg fået nogle minis, men altså... Jeg kunne da godt lige bruge noget mere healing. Hvad gør vi her? Jeg hopper ned. Okay. Jeg skal bare herover. Kan vi lige få det her hus? Okay, vi får et big shield her. Jeg skal bare lige poppes. Okay, vi ser, hvor han flyver hen. Han tager den der vej. Jeg tror lige, han hoppede ud af helikopteren. Altså, hvis jeg tager bilen hernede, der holdt en bil udenfor. Hvis jeg tager den og kører efter ham, så kan jeg jo måske godt få killet. Hvad er det, vi gør? Vi kører. Jeg ramte ham. Nej! Come on. Okay. Vi begge to popper minis nu. Jeg kan bare flyve efter ham. Der er andre, der skyder helikopteren også. Okay, genialt. Og han er cracked. Kom nu. Og det kan nærmest ikke gå hurtigt nok. Jeg ved godt, der er flere mennesker. Okay, han er op nu. Nej, der er flere mennesker. Det er godt. Okay. Nu er der en intense fight her. Jeg synes ikke om det her. Okay, jeg er nødt til at komme væk, jo. Jeg kører. Okay, jeg tør ikke tage den der fight lige nu. Det tør jeg simpelthen ikke. Der begynder at komme flere mennesker derover. Og hvis der kommer flere mennesker ind i sådan en fight, så er jeg færdig. Altså, jeg er sådan third party. Det er ikke det, jeg går efter. Hvad sker der? Ej, det er også en ice spice. Oh my god. Crazy damage. Fik hende. Let's go. Der kommer flere. Nej. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg gør her. Nej, hvordan? Min connected ikke? Jeg trykkede på træet, og den viste rigtig godt. Oh my god, den connected ikke. Seriøst, så døde jeg på det. Jeg havde ham. Jeg havde lige damaget ham så meget dem. Nej. Okay, det er ærgerligt. Jeg havde lige klaret mig så godt i det game. Vi prøver igen. Jeg skal have et win. Altså, det er nødt til. Folkens, vi er in-game. Og der er... Jeg har allerede dræbt to. Det er faktisk et okay game indtil videre. Nu er jeg har fundet en person her. Jeg har ikke sådan super duper mange mats. Jeg kunne meget godt bruge nogle flere. Jeg ved bare ikke lige, hvad den del, jeg skal prøve at få det kill her. Er han ovenpå, eller hvad? Han var der. Fik ham! Let's go! Det er godt med en sniper, ikke? Jeg har faktisk fået nogle ret vilde kills. Okay. Jeg ved, der sidder en person der. Jeg skal lige have det loot her. Lækkert. Skal vi se, om vi kan ramme, måske? Dang it. Okay, det ramte jeg ikke, det skud. Jeg vil meget gerne have ham. Fik ham! Instant død! Headshot! Let's go! Okay, jeg havde ikke troet, jeg ville få det der headshot, men det var da meget heldigt. Jeg tror også, det var, fordi han dukkede sig, fordi ellers havde jeg ramt bodyshot. Så det er lidt gik efter. Lad os se her, vi får en heavy assault i Legendary. Hvor er vi får sådan en blå normal assault? Lad os slå den i stedet for. Den er jeg mere glad for. Og here we go. Lad os få full shield. Det får vi ikke. Ej, hvor han tryharder ham her. Han er sweaty. Ej, og vi har flere på os. Det er ikke kun én. Nej, okay. Det her kunne godt gå hen og gå meget galt.
Jeg er nødt til at tage den der. Så er der fart på. Okay, men jeg skal bare væk. Jeg skal bare væk. Jeg kører bare alt, hvad jeg kan. Jeg har slet ikke brug for at tage den her fight, når jeg er så low her. Jeg har brug for at komme væk og lige få healet op, før vi snupper nogen som helst fight. Det er også uheldigt. Jeg havde lige det perfekte loot og var klar til at kunne komme fuldt op på liv og shield. Og så kommer de. Selvfølgelig gør de det. Kom nu. Nej, så får vi grappler. Åh, nej. Okay, det her det er skidt, fordi hvad vil jeg skifte ud? Hvad vil jeg faktisk skifte? Hvor er vi skifter den ned? Jeg kan godt overleve kun med de to guns. Jeg skal bare have ekstra healing. Det er vigtigt lige nu. Og nu bliver jeg inviteret til parties af folk. Det jeg kan ikke lige join parties. Okay, jeg skal have min bil igen. Jeg tænker, vi skal videre. Jeg er nødt til at få et midkit. Jeg skal i hvert fald ikke i den fight der. Det okay, hvad det skal jeg måske? Det vil jeg måske rigtig gerne, faktisk. Sådan der. Lækkert. Godt. Kill lige der. Okay. For jeg synes lige, hvis der er nogen af jer, der har mig som ven på Fortnite, det, jeg tilføjer bare ikke folk. Der er mange af jer, der spørger mig til meetups og sådan noget. Jeg kan desværre ikke tilføje folk, fordi det der sker, altså jeg bliver inviteret til parties. Det kan godt være en lille smule irriterende. Ikke fordi jeg ikke gider at spille mere. Det vil jeg super gerne, men jeg har ikke rigtig tid til at sidde og spille normalt. Åh, oh, der er mennesker heroppe. Jeg hører de mennesker bag mig. Burde jeg bare rush, eller hvordan? Det er lige før, ikke? Hvad sker der lige? Altså, hvad laver han? Han blev ved med at bygge sig inden. Stop! Drop det der! Jeg vil meget gerne have killet. Okay, han kaster granater. Hans lille bot kaster granater i hvert fald. Okay, altså det her, det går ikke godt. Det er ikke godt med den fight her. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg får ham dræbt. Jeg ved, hvor han sidder. Han sidder bare med den der bue der. Hans bot kaster jo bare granater inde i den der fight der. Det er jo ikke helt godt for dem. Okay, det var ellers tæt på. Ah, det er nederen. Den der bot ødelagde hele vores fight. Også fordi han blev ved med at bygge sig inden. Han spillede meget, meget boxfight. Det synes jeg er lidt kedeligt. Det er ikke lige min stil. Men lad os lige prøve at hoppe ind i game mere. Jeg tænker bare, at jeg skipper ind, til vi nåede lidt længere i gamet. Fordi det der, det går ikke. Jeg skal sidde og miste så mange, meget tid på bare at dø ind i gamet. Det er lidt nederen. Nej, helikopter, helikopter, helikopter. Jeg er nødt til at stikke af her. Jeg løber. Vi skal væk, vi skal væk, vi skal væk. Jeg kører fuld fart. Okay, så er det bare væk. Nu skal jeg overleve det her. Nu går det ikke, at jeg dør igen. Nej tak, siger jeg bare. Fuld fart. Ned igennem vandet. Ja tak. Okay, der er simpelthen også mennesker derovre. Fedt. Jamen altså. Lad os da lige snuppe ministen her, og så lad os tage den anden bil og køre. Så skal der bare fart på igen. Jeg skal bare væk. Altså, jeg mangler også match. Jeg mangler så mange match lige nu. Jeg har ikke nok til at kunne overleve en fight. Eller måske kan jeg godt overleve en lille fight, men altså, det bliver da godt nok mere udfordrende, hvis jeg ikke får flere match end det her. Putte man lige stop her. Jeg snupper lige noget træ her. Satser på, at jeg ikke bliver sniped. Jeg tænker også bare, altså, hvis vi faktisk skal kunne få et godt game her, så er jeg også nødt til at få kills. Åh, vent, der var mennesker lige her. Åh, dør han på det der? Det gjorde han! What? Jeg skubbede ham lige ud over en kant. Okay, det var ikke engang meningen. Skørt nok. Jamen, så fik vi da lige et kill på det. Lækkert. Det kan jeg ikke klage over. Det er nok det nemmeste kill, jeg har fået i meget, meget lang tid. Åh oh, nej, nu bliver det en build fight. Det kan jeg godt mærke på det hele. Hvad sker der for den her fight? Ej, jeg ved godt, hvor han kommer op henne.
Okay, hvad sker? Jeg kan slet ikke følge med i det her gameplay. Altså, folk der editer på den der måde hele tiden og bare flyver rundt. Jeg vidste jo ikke, hvor han var. Oh my god. Okay, jeg taber. Jeg er simpelthen blevet for dårlig til Fortnite. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg kan ikke følge med i de her games. Jeg tror, Fortnite de matchmaker mig altså mod nogle lidt for gode mennesker. Det er ikke godt. Anyways, hvis I nåede den her video, så gå endelig ned og smid et like på videoen. Og subscribe til kanalen, det vil jeg blive mega, mega glad for. Og ellers så er der ikke så meget at se ind. Jeg håber virkelig, at vi ser videre, fordi der har nemlig en video mere på skærmen lige her, I kan trykke på, hvis I gerne vil se endnu flere videoer fra mig af. Og ellers ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!